Nu må vi lige koncentrere os her. Så går vi bare sammen til den mayonnaise og halv 2. Det kan jeg da godt, kan jeg ikke det? Har vi noget bøf faktisk, jeg kan tørre op? Ja, det kan jeg da bare tørre op. Det har den da også godt af. Det tror jeg sagtens vi kan, far.